Hej fisk! Rigtig godt nytår! Og velkommen til januar måned. Den her video, den er til fisk, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid anbefaler, vil jeg altid opfordre dig til at se din måne og ascendanttegn også. For nogle måneder, der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så vil jeg også opfordre dig til at klikke i hjørnet hernede på abonner, for så får du altså en notifikation, når jeg er i luften med videoerne, og så er du altid med på beatet, når det omhandler din klaverjant Vigges Tarot. Når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang med din læsning, for du kæmper altså lidt med dig selv, kære fisk. Angsten er i hvert fald ilde hørt, når vi går ind og kigger på dit nervesystem, dit tema i januar måned. Der er noget du virkelig frygter. Og jeg ser altså, det omhandler din økonomi, om din økonomiske status. Er det ikke tilfældet, så kan det være familie og boligforhold. Sommersumaven, så gør du der virkelig nogle tanker. Og det sætter altså lidt fod i panikken i dit system. Du har kæmpet, knoklet og gjort, hvad du kunne for at få penge i kassen, for at få vendt hver 25 år, skulle jeg til at sige, for at komme oven over vande igen. Men der ligger altså en stor blokering, når vi går ind og kigger på det økonomiske eller det familiemæssige plan, den boligmæssige plan, fordi på din udfordringsposition, så har du altså både familiekortet, de 10 mønter, eller parforholdskortet, de 10 mønter, eller det økonomiske kort. Og det ligger på din udfordringsposition, de 10 mønter, så der er altså nogle udfordringer i forhold til det økonomiske. Og jeg tager altså udgangspunkt i, at det her, det er økonomien, hvor skoen den presser, men det kan sagtens være, at det i virkeligheden handler om dit parforhold, eller om din boligsituation, hvor du føler, at du er i en presset situation. Tag det, som det resonerer på dig. Summer summarum er der i hvert fald, der er bare nogle ting, som ikke føles helt godt. Og når jeg går ind og kigger på dine tankeprocesser, så er det ligesom om, du tør ikke at tænke, at det kan gå godt. Du tør det simpelthen ikke i frygt for at blive skuffet. I frygt for, hvordan skal jeg nu kunne fortælle resten af familien, hvis det er sådan, at det her, nu har jeg gået og bildt med, at den her bolig, den kommer, så kommer den måske slet ikke. Så der er altså en frygt for at leve lidt leve på en løgn, har jeg lyst til at sige. Og derfor tager du lidt det pessimistiske syn og siger, det kommer nok aldrig til at gå, til trods for, at det virkelig ser ud som om, at det rent faktisk lykkes. Generelt har det været nogle rigtig positive læsninger i januar måned, og det må jeg jo tilstå, at det er det også for fisken, fordi der er altså et samarbejde, der skal gøres. Der er altså flere ender, der skal matche sammen. Så uanset om du ringer til banken, om du får taget kontakt til banken for at lade din lån om, så du ikke skal betale så meget i renter. Om du ringer til juristen, en nær ven af familien, for at høre, hvordan gør du i forhold til en eventuel skilsmisse, hvordan gør du i forbindelse med eventuelt hussalg eller huskøb. Der er i hvert fald nogle beslutninger, der skal tages her, som en ting er, at du gerne vil tage dem alene, men det ser ikke, at du er i stand til selv at træffe de her beslutninger alene. Du kan have indflydelse på, og du kan også påvirke ved at give din mening og holdning til kende, men jeg ser altså ikke, at den her
beslutning, der skal tages, udelukket af din beslutning. Når det er sagt, så får du The High Priestess kort. The High Priestess taler altså om, du er i stand til at manifestere alt i januar måned. Så sørg for, selvom du har det pessimistiske øje tændt, sørg for at have den positive ja-hat på. Fordi det, du tænker, kommer til at ramme dig. Så sørg for, at det, du tænker, det rent faktisk er godt. Lad være at tænke på, at du kan blive skuffet. Kig på mulighederne. Fordi vi har, når vi kigger i fremtidskortene, så har vi den nye mulighed, mønternes S, lige rundt om hjørnet, efterfuldt af styrken. Så du har ikke noget frygte her. Når jeg går videre i din læsning, så får du altså de syv mønter. De syv mønter taler om vækst. Vi har tre, der er ved at spire, og udover at tre, der er ved at spire, så er det altså også ved at producere penge. Så der er noget i støbeskeen til dig. Universet er i gang med en plan til dig. Men den kommer altså først i udkanten, i udgangen af januar måned. Og fordi det er en generel læsning, så kan der altså godt være forsinkelse på op til 6 uger. Det er i hvert fald det, jeg mærker. Så ved, at det kan godt være, at den her nye begyndelse først starter i starten af marts måned. For der er altså en forsinkelse på 6 uger. Eller der kan være en forsinkelse på 6 uger. Men det ligger lige rundt om hjørnet. Om det er den nye bolig. Om det er det nye arbejde. Om det er et lån i banken. Så ser vi i hvert fald mønternes S, som er i gang med at skabe stabilitet. Som er ved at lave en plan for dig. Men det er sådan med planer, det tager tid. Have fokus på nogle af alle de andre gøremål, som du har i løbet af januar måned. For januar måned kommer til at gå sådan her for dig. Der er fuld fart over feltet. Jeg plejer at sige, når sværnes ridder han dukker op, så er det den der følelse af, ligesom i tegnefilm, du ved, hvor man fornemmer bare, at der er noget, der løber forbi, og så kan man ellers bare se bladene i baggrunden vivle op. Altså, så du når næsten ikke at registrere med det blotte øje. Januar måned kommer til at gå rigtig stærkt. Og du er lidt forblændet af din usikkerhed i januar måned, og det er helt okay. Jeg er altså også tilbøjelig til at sige, at for nogen handler den her nye begyndelse om en juridisk afgørelse. Det kan være en førtidspension. Det kan være en skilsmisse. Men det kan også være en juridisk afgørende sag, altså hvor dommen falder. Og jeg har sagt, at der godt kan være 6 ugers forsinkelse, at dommen falder senest i marts måned, men at retssagen kommer til at finde sted i januar måned. Og jeg siger det, fordi at du selvfølgelig får jurakortet justice, ligevægt, stabilitet, fremgang, fremdrift, det her med at få papirarbejdet i orden på den nye bolig. Det er underskriften på den nye jobsamtale, eller på det nye job. Det er underskriften på de nye bankpapirer, på det nye hus, på det nye ægteskab. Sommersumaren, så taler vi altså om vækst og muligheder her. Du er lidt pessimistisk, og det er okay, for du har al god grund til at være det. Jeg skulle til at sige, kære krebs, kære fisk. Du har al god grund til at være pessimistisk. Men prøv, om ikke du kan smide øvhatten
og så tage ja-hatten på i stedet for. Prøv at se, hvad der venter dig. Mønternes ridder. Det tager bare lidt længere tid. Det er ikke gjort bare i januar måned. Men frøene bliver plantet i januar måned. Frøene bliver plantet i januar måned. Og så taler vi altså om flytningen. Skiftet, rykket mod nye horisonter. Men indtil da, så er det vigtigt, at du har is i maven. At du lige trækker stikket. Og lige kommer ned i din egen energi. Her i januar måned. Englene siger, at du skal lytte til din intuition. Du har en stærk intuition. Og lyt til dit hjerte. Der har altså noget vigtigt at fortælle dig. Slap af og nyd januar måned. Velvidende, at der venter noget positivt inden længe. Og så får du kortet, kærligheden vinder. Og kærligheden kommer i det favntag, som du holder energien på jeg-bane. Jeg har trukket et kort fra Englehjælp. Og du får kortet, det tunge er slut. Energien letter, du er fri. Det tunge er slut. Energien letter, du er fri. Ja, det er simpelthen så fint. Og sidst men ikke mindst, så har jeg trukket tre kort fra Tromborg Tarot-serie. Jeg sælger dem i øvrigt. Jeg har fået dem på hylderne igen. De står kun til 150 kroner, jeg kan godt anbefale dem. Det er et godt køb, særligt for nybegynderen, netop fordi, at teksten står på bagsiden. Men det første kort, du får, det er de tre svær, og overordnet taler de tre svær altså om det her med at rykke sig fra den tunge energi mod det mere lette. Så af med øvehatten, på med ja-hatten. Se dig for om i dit liv efter tre ting, som er uforenlige. Det kan være følelserne, familie, arbejde eller lignende. Accepter, at du ikke kan gøre alle tilfredse. Det gode råd, gennemlev det og giv slip. Ja. Så lad være at holde fast i noget, der ikke er ment for dig længere. Giv slip på det. Det tjener ikke dig, og det tjener bestemt heller ikke dem eller det. Så giv slip på det, og så gå der nogle nye veje, for du er på vej et godt sted hen. Så får du tre mønter, som er fuldstændig samme kort, som du får på dit underbevidsthedsplan, som taler om teamwork, om samarbejde, i at få brikkerne til at stemme overens. Det her med at hjælpe hinanden, når tingene er lidt svært. Find din plads i livet. Du bliver værdsat. Du bliver værdsat. Hørte du, hvad jeg sagde? Fisk. Du bliver værdsat. Ja, du er fandme stedig. Jeg ved det godt. Sats dit talent og din vilje, men bevar overblikket. Det er dit ansvar, at det lykkes. Det er god råd. Du mester på dit felt. Så det er op til dig, hvad udfaldet bliver. Om du tager ja-hatten på, eller om du tager øv-hatten på. Du skal bare vide, at din indstilling har indflydelse på udfaldet. Om udfaldet bliver positivt, eller om det bliver knap så positivt. Sidst, men ikke mindst, så får du Stavenes dronning. Stavenes dronning. Og det var det kort, du fik i dit tema, hvor du er bange for at tage ja-hatten på.
fordi det er lidt nemmere at forholde dig til skuffelsen, i stedet for i stedet for glædes over det, der venter dig. Teksten på kortet. Du har evnen til at få tingene til at passe sammen. Brug din kreative side til at udtrykke den rigdom, som er i din natur og i dit væsen. Det gode råd, prøv at vise udadtil, hvem du er indeni. Gå efter guldet. Ja. Gå efter guldet, fisken. Gå efter guldet. På med ja-hatten og gå efter guldet. Det bliver simpelthen overskriften på din læsning her for januar måned. Tak fordi du så med, kære fisk. Rigtig godt nytår til dig. Rigtig god januar. Giv mig endelig en kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Og så ses vi næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej.